Kat, hvad er det, der sker? Andreas, hvad sker der, skat? Andreas? Andreas, nogle gange, så bliver du rigtig, rigtig vred. Sådan. Og så vil du helst have, at man holder sig væk fra dig. Du ved, man skal ikke komme og kæle med dig, eller nusse dig, eller så har du brug for noget tid alene. Så føler du lidt, når du sådan trækker dig ind i dig selv, så går det nemmere, eller hvordan? Ja. Okay. Hjælper det så for eksempel at tage din tablet, eller din telefon, eller gå op i computeren, eller noget i den stil? Ja. Hvad gør det ved dig, tænker du? Hvad er det, der hjælper? Altså, jeg får sådan bare slappet af, når jeg sidder med det. Okay. Og så kan du ligesom, når så du ligesom kan mærke, nu slapper jeg af, så lægger du tabletten, og så vender du tilbage til det, du var i gang med? Ja. Okay. Det, som du altid har sagt, er rigtig godt for dig, det er for eksempel, når hunden, mormor har en hund, en dværggravhund, der hedder Boogie, og er han en rigtig god ven? Ja. Hvordan er han en god ven? Hvad gør han? Altså, hvis det nu er sådan, hvis jeg er ked af det, så kommer han tit over og trøster mig, hvis man kan sige det, og han passer også rigtig meget på mig. Okay, det kan du mærke, at han også passer på dig? Ja. Ja. Hvad så, når du bliver rigtig vred, så må vi andre jo ikke ligesom komme over til dig og sådan noget, så vil du godt have lov at være dig selv. Hvad med Boogie? Må han godt komme over til dig? Ja. Ja, han er den eneste, der godt må komme over og nusse dig og drille dig lidt og kysse dig og sådan noget? Ja. Ja. Så du føler, du kan stole på ham? Jeg ved, du tit har sagt, at alle dem, der har ADHD, de burde have et dyr. Ja. Hvorfor er det, de skal have et dyr? Fordi det hjælper dig meget, og det passer meget på dig, og det kan sådan godt være godt at kæle med, hvis du lige har været meget sur eller sådan noget. Okay. Okay. Dejligt. Hva? Må jeg tage sådan af, mormor? Ja, selvfølgelig må du det. Er det sådan her? Jeg skal vende. Nej, jeg skal vente nu. Yes. Og så skal du tage ørerne op af den. Det var flot. Og så bag ved forben, ikke også? Sådan. Det var godt. Nu skal han stå helt klar, inden du står klar.